kommunal medarbejder. En rottefanger fra Åbenrå. Ikke fra Rotterdam. Mille, stop. Stop, Mille. Bare fortsæt. Du får 10 millioner, ja. Hvor må du få? Nej, ved du? Ej da. Hvad så, Mille? Hvad er det for noget, du har her? Det skal vi lige vise til vores dyrevenner. Så. Nu er der på fat i isoleringen, som kommunen har sagt. Det skal også væk. Jeg tager ikke billeder af jer, det gør jeg ikke. Nej, men mindre man spørger om. Skal vi også have kvoter af penge og alt muligt? Finder vi noget mere? Jeg prøver at grave der. Her. Ja, der. Ja, kom i gang. Det har lige lavet beskæftigelsesterapi.